Lad os bede. Herre, du som kender os alle sammen og ved, hvor vi er. Du som ser os. Herre, vi beder dig, at vi må se det, der består, når alt andet forgår. Og vi beder, at du vil give os alle sammen et ord fra dig nu. Amen. Dette hellige evangelium skriver evangelisten Matthæus. Den første dag under de usyrede brøds fest kom disciplene hen til Jesus og spurgte, hvor vil du have, vi skal forberede påskemåltidet til dig? Han svarede, gå ind i byen til den og den og sig til ham, mesteren siger, min time er nær, hos dig vil jeg holde påskemåltidet sammen med mine disciple. Og disciplene gjorde, som Jesus havde pålagt dem, og forberedte påskemåltidet. Da det blev aften, satte han sig til bords med de 12, og mens de spiste, sagde han, sandelig, siger jeg, en af jer vil forråde mig. De blev meget bedrøvet og begyndte en efter en at spørge ham, det er vel ikke mig, herre? Han svarede dem, det er ham, som med hånden dyppede i fadet sammen med mig, der vil forråde mig. Menneskesønnen går bort, som der står skrevet om ham, men ved det menneske, som menneskesønnen forrådes af. Det var bedre for det menneske, om det aldrig var født. Judas, som forrådte ham, spurgte, det er vel ikke mig, rabbi? Han svarede ham, du sagde det selv. Mens de spiste, tog Jesus et brød, velsignede og brød det, gav sine disciple det og sagde, tag det og spis det, dette er mit legeme. Og han tog et bæger og takkede, gav dem det og sagde, drik alle heraf, dette er mit blod, pagtens blod, som udgydes for mange til syndernes forladelse. Jeg siger jer, fra nu af skal jeg ikke drikke af vintræets frugt, før den dag jeg drikker den som ny vin sammen med jer i min faders rige. Og da de havde sunget lovsangen, gik de ud til Oliebjerget. Amen. Min time er nær, sagde Jesus. Vi møder flere gange i evangeliet de ord, hans time var endnu ikke kommet. Men nu er den nær. Den time, som en har sagt, hele hans liv har sigtet imod. Ja, faktisk hele Bibelens budskab siden syndefaldet. Min time er nær, sagde Jesus. Det var, mens Jesus og disciplene fejrede det jødiske påskemåltid til minde om udgangen af Egypten, at Jesus indstiftede nadveren. Den gamle pagts påskemåltid bliver til et nyt pagts måltid. Ligesom Gud greb ind for at befri sit folk fra undertrykkelse og trældom i Egypten, sådan vil han nu igen gribe ind, men på en helt anden måde. Det, som skete dengang i Egypten for de mange, mange år siden, var kun som en skygge af det, der nu skal ske. For det, der skete langfredag og påskedag, var det mest afgørende, der nogensinde er sket i menneskehedens historie. Jesu kamp for at befri os fra vores trældom under synden og døden. Der er en, der har påpeget, at det var en kamp uden vores medvirkning. Ligesom jøderne i Egypten ikke skulle foretage sig andet end at slagte og spise påskelammet og stryge blod på dørstolperne og overliggerne i de huse, hvor de var. Sådan skal vores befrielseskamp
mod synden og døden og djævlen udkæmpes uden os. Mens de spiste, tog Jesus sit brød, velsignede det og brød det, gav sine disciple det og sagde, tag det og spis det, dette er mit legeme. Og han tog et bæger og takkede, gav dem det og sagde, drik alle heraf, dette er mit blod, pagtens blod, som udgydes for mange til syndernes forladelse. Ordet pagt, det kender vi også fra verslige sammenhænge, for eksempel fra politik. Og definitionen på en pagt, den lyder sådan. En pagt handler om forholdet mellem to eller flere parter. Der er en, der har sagt det sådan, at pagten, den kan så enten være ensidig eller gensidig. Og forklarer det på den her måde. En gensidig pagt pålægger alle, der er med i denne pagt, et ansvar. Det gælder for eksempel NATO-pagten, som Danmark er med i. Og her gælder det, hvis et land bliver angrebet af en fjende, ja, så er alle med i den her pagt, og som skal forsvare. Ved en ensidig pagt, der er det, som det fremgår af udtrykket, kun den ene part, der påtager sig ansvaret. Den anden part, der er med i pagten, får så at sige alt for intet. Og det er sådan en pagt, der er tale om her. Hvorfor har Gud oprettet sådan en pagt, hvor han selv påtager sig alle forpligtelser? Det har han af nåde og kærlighed til os. Jeg vil prøve at forklare det med et eksempel, som jeg har læst en gang om en kvinde, der kæmpede med både psykisk og åndelig mørke. Hun sagde, Jesus har gjort sit, nu må du gøre dit. Sådan sad hun og sagde, Jesus har gjort sit, nu må du gøre dit. Og det var hendes livs store problem, at hun ikke havde gjort sit, og at hun ikke kunne gøre det. Nu er det ikke kun for den, der kender til psykisk eller åndeligt mørke, at det er et problem. For det er det dybest set for alle, der virkelig ønsker at leve som kristne. For mit kristenliv er ikke, som det skulle være. Det er ikke sikkert, at andre kan se det, men du ved det selv, at i dit indre er der så meget halvhjertet. Så mange tanker måske, som du slet ikke burde tænke, så meget hykleri. Der er så meget i dit indre, som ikke svarer til det ydre, til det, som andre kan se i dit liv. Jesus har gjort sit, nu må du gøre dit. Det er det, der er mit store problem i livet. Det jeg skal gøre. Jeg bliver aldrig færdig. Jeg mangler altid noget. Ja, min gæld bliver faktisk større og større for hver dag, der går. Derfor er det et forunderligt, glædeligt budskab, at Gud har oprettet en ny pagt, en nådepagt. Den kvinde, som sagde, Jesus har gjort sit, nu må du gøre dit, hun blev løst og fri ved, at der kom en og sagde, eller nærmest råbte det til hende, det er ikke sandt, det du siger. Jesus har gjort dit. Det er noget. Jesus har gjort dit. Alt det, du kæmper en forgæves og håbløs kamp med, en kamp, du aldrig bliver færdig med, den har Jesus gjort færdig for dig. Jesus har gjort dit. Derfor sagde han også de ord på korset. Det er fuldbragt. Og det, han har fuldbragt, det giver han dig i nadverens brød og vin.
Her giver han dig sit legeme og blod, hvormed han har gjort fyldest. Og gjort fyldest, det betyder betalt for alle dine synder. Tag det og spis det. Dette er mit legeme. Det legeme, der altid kun havde gjort godt. Fuldkommen godt. Det, der altid havde gjort Guds vilje af et helt hjerte. Det legeme, der hvert øjeblik havde levet livet, som vi burde have levet det. Hvis nu vi læser den gamle testamentlige tekst, som vi ikke læser ved disse korte gudstjenester, så fik vi at vide, at påskelammet, som de skulle slagte ved det jødiske påskemåltid, det skulle være et lydefrit dyr, altså et fejlfrit dyr. I morgen der skal vi høre om, hvordan det legeme, der blev naglet til korset, som var et lydefrit legeme, blev naglet til korset for dine og mine synder. Og nu kommer Jesus til dig i nadverens brød og vin og giver dig sig selv, sit fuldkomne, fejlfrie legeme. Vi kan ikke forstå det, men vi kan tro det, det der sker i nadveren. Der er en, der har sagt det sådan, det er ikke for, at du skal plage din hjerne med at forstå det, men for at trøste dit hjerte. Jeg tror og ved, hvad her jeg får, end og min sans det overgår. Jeg får min Jesus slet og ret, og af ham selv jeg bliver mæt. Hvordan det sker, det ved jeg ej. Her har han ikke vist mig vej. Min sans så højt sig ej bør sno. Det er mig nok, hans ord at tro. Jesus har gjort dit. Amen. Vi takker dig, Gud Fader, at du har givet os din enbårne søn, Jesus Kristus, for at alle de, som tror på ham, ikke skal fortabes, men have evigt liv. Vi takker dig, Jesus Kristus, at du har båret på dit hellige legeme alle vores synder, og med dit blod udslettet alle vores overtrædelser. Vi takker dig, du gode Helligånd, at du har givet os i vores hjerter den tro, at vi intet andet ved til salighed end den korsfæstede Jesus Kristus. Giv os, o Gud, din nåde, at vi af hjertet tror, at alle vores synder er os for Jesu Kristi lidelses og døds skyld forladte, og oplys os ved din hellige ånd således, at vi daglig ved Jesu døds kraft afstår fra synd og aldrig slipper Jesus af vores hjerter, førend vi ser ham klarligt i det evige liv. Og så beder vi dig for vores menighed, at vi beder dig, at du vil være nær ved enhver. Vi beder dig for dem, der ikke kunne være med i dag, og vi beder dig særligt for Lilian og Frede og deres familie. Herre, vi beder dig for vores venskabsmenighed. Vi beder dig for Behane og Johanne i Konso, og vi beder dig for de mange kristne i Konso-området, der er fordrevet fra deres hjem. Vi beder dig for Mitko og Bobby og Julia og Ankel i Bansko, og vi beder dig også for menigheden i Drabuniste. Vi beder dig for Charlotte Bæk. Herre, vi beder dig for de unge på Bibelskolen i LMH, i Børkop, og for skolen ved Genesaret Sø, for KFS' ledertræningscenter. Herre, vi beder dig for de kristne friskoler. Hør os også, når vi stille og hver for sig beder til dig.
Det beder vi i vor Herre Jesu navn. Amen. Og lad os rejse os og med apostlen tilønske hinanden, vor Herres Jesu Kristi nåde, Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab være med os alle. Amen.